Vi vil gerne have lov at uddele et legat til dig, til at hjælpe dig med træning. Ja, Så, det vil jeg nok sige. Ja, så denne her, den er til dig. Tusind tak. Det var en så stor lidt. gave. Ja, men det skal også gøre forskel jo. Jamen, det kommer det helt sikkert til at gøre. Og så har jeg faktisk også en anden lille nyhed til dig, som jeg har fået lov at overlevere til dig fra Presborg. Og det er denne her. Velkommen på holdet. Du er velkommen på holdet. Du er udtaget til de paralympiske lege, Ja. det må jeg nok sige. Jamen, tusind tak. Det er jo noget, jeg har kæmpet for hele mit liv. Det betyder rigtig meget. En stolt dag. Det er godt. Jeg håber, at legatet kan hjælpe en smule, selvom det er jo dig, der skal levere resultaterne. Men helt sikkert, altså, at have et økonomisk fundament, det skaber en masse tryghed, fordi det er jo en usikker verden, jeg bevæger mig ind i. Så alt det hjælper helt sikkert, så det er ekstremt taknemmelig for. Tusind tak for det. Det var så lidt, og tillykke. Tak for det.